Hej guys, og velkommen tilbage på kanalen. Så er jeg simpelthen tilbage med en ny video. I dag der bliver det en video, hvor jeg viser, hvad jeg har fået i fødselsdagsgave og i studentergave. For vi holdt studentergilde i går for mine venner og familie, og det var en sindssygt hyggelig aften. Det var virkelig, og jeg har fået så mange gode gaver, og ja, det er virkelig, jeg er virkelig beæret. Jeg har fået så mange gode gaver også her til lejligheden, og ja, det er virkelig fedt. Jeg blev som sagt, som I kan se på min hue, jeg har den nemlig på nu, jeg blev som sagt student den 22. juni klokken 2. Jeg var den tredje sidste på klassen, så det var sådan lidt, fordi alle blev næsten om mandagen, hvor jeg først blev om onsdagen. Men det gik rigtig godt, og jeg fik 10 i min sidste eksamen, så der står selvfølgelig 10 i min hue. Men jeg tænkte, vi måske, jeg ved ikke, om I har lyst til at se den, men det er bare den her hue, det er den, der hedder Gallahuen, hvor der er mit skoles navn foran, mit navn bagved, og så har jeg som noget specielt 5 stjerner her, som selvfølgelig står for min A-fag, 10-tallet indeni, ja, og så har jeg valgt korset, fordi jeg tænkte, jeg synes det symboliserer meget godt, ikke fordi jeg sådan er helt vildt kristen, men jeg kan rigtig godt lide korset, og så valgte jeg det som en stil. Men det er en hue, altså den har siddet virkelig meget på mit hoved, siden jeg fik den, og jeg er så stolt over den, og også bare det gik så godt, og jeg er beæret over de gaver, jeg har fået, også på dagen, og ja, men jeg tænker, vi tager det sådan fra min fødselsdag, og så hvad jeg fik, da jeg blev student, og så mit studentergilde, som vi holdt i går, altså i lørdags i går. På min fødselsdag, der fik jeg faktisk ikke særlig meget, fordi de ville gerne vente til det sådan var mit studentergilde og give mig gaven. Men jeg fik min lillebror, den kan jeg ikke lige vise jer, for jeg har nemlig glemt den hjemme med mine forældre, men jeg fik en rigtig sød halskæde, hvor det er sådan et billede af 2 hjerter, der hænger sammen, og så står der bagpå sådan noget, a sister is someone to laugh with, cry with, smile with, og så står der sådan noget bagpå. Jeg synes, den er så sød, og jeg har bare båret den alle dage, siden jeg fik den, fordi den giver mig bare en masse tryghed og gør mig glad, og ja, jeg er sådan virkelig glad for den. Af mine forældre, der fik jeg 2 ringe, som min farmor så fik, fordi de var for store til mig, og de kunne ikke byttes. Og så fik jeg faktisk også en anden ring med, en guld med nogle hjerter på, som jeg faktisk har liggende over i mit smykkeskrin. Jeg har ikke lige fået den med. Men det var sådan en virkelig sød ring, jeg kan dog kun passe den på den her finger. Jeg kan ikke passe den på min ringfinger, men det er sådan nogle hjerter, og så er den sådan guld, og den er virkelig sød. Udover det, så fik jeg af min farmor og farfar, der fik jeg billetter til Dirty Dancing, som jeg skal se her i august med Silas Holst. Altså jeg skal ikke se med ham, men det er en forestilling med ham. Og den er sindssygt. Det er jeg sindssygt glad for. Det bliver så fedt. Det er mig, min mor, min farmor og min tante Sandra, som skal med. Og det bliver simpelthen så hyggeligt, jeg tror. Det bliver bare så fedt. Også fordi vi har virkelig længe snakket om mig og min farmor. Vi ville over se forestillingen, og så fik hun endelig billetter, så det er bare så fedt. Jeg tror, så fik jeg også om aftenen, fordi jeg fik lidt gaver om morgenen, det var de der smykker, og så fik jeg så om aftenen, fordi de kom forbi til noget grillaften, noget her i lejligheden, og det var sindssygt hyggeligt. Der fik jeg så nogle ekstra gaver. Jeg fik som det første den her make-up-punkt fra H&M. Det er bare sådan en lille cosmetic, hvad kalder man det? Eller? Det er bare en lille make-up-punkt, hvor jeg nogle gange har nogle cremer og sådan lidt i. Jeg synes, den er så nyttig, og så er der sådan en lille en i. Altså, jeg har den tit med, når jeg er nede med mine forældre, når jeg ikke skal have så meget med, så er den virkelig fin. Og så fik jeg også den her taske, som jeg er så glad for. Jeg er virkelig glad for den her taske. Det er den her gigantiske taske, som ser sådan her ud. Jeg har længe gerne vil have en taske, den er lidt beskidt. Jeg har længe gerne vil have sådan en taske, fordi når jeg sådan er on the go, og ikke kun skal have mit lille kamera her med, men også skal have mit sådan Canon spejlreflekskamera med, så er det bare sådan for mig ret godt at have sådan en taske, også når jeg skal have min MacBook og alle de der ting, så er det bare mest praktisk at have, den her taske. Så den er jeg sygt glad for. Jeg tror, den er købt for det der hedder Trend, den butik, der hedder det. Jeg ved, vi har den over i Rosengårdscenteret. Men det var sådan det, jeg fik den dag, jeg fik andet. Jeg kan ikke huske det i hvert fald. Så da jeg blev student, der fik jeg selvfølgelig en masse roser. De er desværre døde nu, så dem har jeg ikke lige med. Men det er jeg sindssygt taknemmelig for, de var så flotte, og der var så mange på den dag. Der var veninder, og der var min morfar, der var kørt herned, og selvfølgelig min farmor og farfar, min mor, min far, min lillebror, hans kæreste, og jeg var så overvældet. Det var virkelig en rigtig god dag. Min onkel var der også. Men af min morfar, der fik jeg en ring. Den har jeg lige med. Den kan jeg også kun passe på min sådan her i midten. Men det er den her. Jeg ved ikke, om den er i fokus. Det er den her ring, og jeg er sygt glad for den. Den er virkelig flot. Af min veninde Emma, der fik jeg 2 øreringe. Det ene par har jeg lige i, med det sådan nogle sølvblade-agtigt. Og så det andet par, de er begge 2 fra Pilgrim, og det andet par, det er så dem her, som jeg også er rigtig glad for. De er virkelig fine. Så fik jeg af min anden veninde, der hedder Camilla, men vi kalder hende Lund. Men Camilla, der fik jeg det her sæt, og jeg synes, det er så sødt. Jeg fik en tallerken, en kop og sådan et æggebær, og det er bare, jeg tror, det er fra mærket, der hedder Sofia.
Jeg synes bare, det er så sødt. Og hun sagde, at det var en lille gave til lejligheden, og jeg synes bare, ja, jeg har virkelig brugt det meget. Jeg synes, det er mega, mega cute. Men det var også en rigtig god dag. Selvfølgelig som den største gave, måske, der fik jeg min hue. Og det var virkelig, altså, det var en virkelig uforglemmelig dag, og jeg er så taknemmelig for den dag. Også bare for hue på. Men som sagt, så holdt vi jo så studentergilde i går. Og der havde vi så også venner og familie med, der fik jeg sådan lidt flere gaver. Jeg fik for det første penge, som jeg ikke lige har tænkt mig at vise, men jeg tror, jeg fik 2.000 i alt, som jeg er rigtig, rigtig glad for, og som selvfølgelig skal gå til noget shopping, og nu skal jeg også snart til Italien, så det er så, lækkert. Så fik jeg gavekort, som har jeg faktisk lige her, til, skal jeg se, om jeg kan få mig, uden det vælter, til Rosengårdscenteret. Jeg ved ikke, om I kender det, vi har den her i Odense, men der fik jeg 1.400 i alt, så det er også bare så lækkert, og jeg regner med, at jeg allerede i morgen skal over og kigge, for de har jo lige nu udsalg, og jeg tænker, at det er rimelig måske godt at bruge sin gavekort, som der er udsalg, til at kunne få meget mere for pengene. Også fordi, at jeg hørte fra en, der hedder Christina, der var med, som jeg lidt kalder min bonusmor, men hun snakkede om, at der var tilbud på Royal Copenhagen, og jeg elsker Royal Copenhagen. Jeg fik også noget derfra i gave, men jeg elsker deres mærke, så jeg tænker, jeg vil lige over at kigge, fordi det er ret lækkert. Så fik jeg af min mormor og mor for 500 kroner, og så fik jeg den her meget fine glasfigur, som har en studenterhue på. Jeg synes faktisk, den er rigtig, rigtig fin. Den skal lige have fundet et specielt sted her i lejligheden, men den er rigtig, rigtig fin, og som sagt så er min hue jo rød, så den er selvfølgelig også rød på glasfiguren. Jeg synes i hvert fald, den er rigtig, rigtig sød, og jeg er rigtig, rigtig glad for den. Så fik jeg af min farmor og farfar, der fik jeg de her mega cute Kai Bøjsen, siger man det, hans navn, Danmark. Jeg fik de her, der hedder Lovebirds, tror jeg de hedder. Ja, tror jeg det hedder, de her fugle. Lovebirds. Ja, det er Lovebirds. Det er de her små sådan træfugle, som er mega, mega søde. Og jeg har set dem med studenterhuer, men min farmor, hun fortalte, de havde pakket deres studenter, hvad skal man sige, kollektion, eller hvad man skal sige, væk, så man kunne ikke få huer på mere, men jeg synes stadig, de er mega, mega søde. Altså, jeg har set aberne og sådan noget før, men jeg er helt klart vild med de her fugle, og jeg glæder mig til at finde en plads til dem, for de er mega søde. Så fik jeg af Christian og Christina, som kom, som vi kender igennem fodbold og sådan noget, der fik jeg nogle Royal Copenhagen, glas. Det er sådan her, den skal vende. Og jeg var sådan lidt, da jeg så pakken, jeg vidste, det er for deres sommerkollektion. Jeg kan ikke snakke det endnu. Sommerkollektion. Og jeg synes, de er mega, mega søde. Og hun var sådan, hvis jeg ikke kunne lide dem, skulle de kunne byttes. Men jeg var sådan, de er mega, mega søde. De er mega cute, og der er selvfølgelig 2 i. Og de ser sådan her ud. Jeg synes, de er så fine. De har noget sådan lidt mønstret foran, og så er de sådan blanke. Og der er selvfølgelig 2 i, og jeg synes bare, de er så fine. Og hvis man ikke kender mig, så bløder mit hjerte for Royal Copenhagen. Jeg synes, det er så flot, og jeg elsker deres kollektion og deres glas. Og ja, jeg har ikke så meget fra det endnu. Jeg har 2 kopper fra min farmor, jeg fik i 19 års fødselsdagsgave, og jeg har en, hvad kalder man det, tallerken-agtig noget, som vi faktisk fandt ud af var fra Royal Copenhagen, som jeg har fået med ud i lejligheden. Og så har jeg sådan en kaffe, eller jeg har en kop med det der farveprint i lyserød på. Så. Men jeg er rigtig, rigtig glad for dem. De er så smukke, og de er så pæne. Så fik jeg af nogen, der hed, min mors veninde, der hedder Vicky. Nu ryger der her. Heldigvis var der kun kort og gavekort i tilbage. Men der fik jeg alle de her bøger fra den her serie, der hedder en Crossfire-roman. Jeg fik bog 1, 2 og 3, og skal så selv over købe bog 4 og 5. Jeg har læst den her serie tidligere faktisk, hvor jeg så solgte dem, fordi jeg tænkte, jeg skulle bruge dem igen. Men jeg savner faktisk at læse dem. Ligesom med 50 Shades of Grey, det er også nogle, jeg elsker at læse igen. Så jeg er rigtig glad for, at jeg har fået dem, og jeg skal selvfølgelig have fat i bog nummer 4 og 5. Det er faktisk de sidste 2, jeg mangler at læse. Men jeg går i gang med dem her igen, fordi de var så gode, og jeg er rigtig glad for de her bøger. Så af min lillebrors kæreste svigerforældre, der fik jeg sådan en rigtig sød kurv, hvor der var chokoladepind i, hvor man kan bruge sådan nogle, altså med mørk chokolade, hvor du kan lave kakao ud af det. De står lige nu hen i køleskabet. Så fik jeg blomster, og så fik jeg en Royal Copenhagen kop. Jeg synes, det er den flotteste farve, og den passer rigtig godt til min lyserøde kop, så jeg er så glad. Også fordi jeg samler på de her, jeg synes de er så søde, også fordi de passer sammen lige meget hvilken farve. Det er ikke sådan, du behøver at købe 2, der er ens, du kan bare blande dem. Så jeg er rigtig, rigtig glad for den her kop, og jeg regner allerede med, at okay, der snakkede jeg hurtigt. Jeg regner allerede med, at jeg skal, prøve den i aften med en af de her lækre chokoladetoppe, som skal varmes. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget. Og udover det,
så fik jeg en bog fra dem, og den har jeg faktisk ønsket mig rigtig, rigtig længe, fordi jeg har hørt, at den skulle være rigtig, rigtig god. Min veninde har læst den, og hun sagde, at den var virkelig, virkelig god. Også fordi jeg mangler lidt bøger at have med, til når jeg skal til Italien her lidt om få dage. Så. Men det er den her Mig før dig, og jeg regner med, at jeg også skal over at købe toeren, der er kommet, fordi på ferier, der læser jeg sådan en bog på 2 eller 3 dage. Jeg læser rigtig, rigtig meget på min ferie, når jeg ligger nede ved stranden, så jeg ved, at jeg skal have lidt flere bøger med. Så jeg skal helt klart over at have købt toeren af den, men jeg har hørt, at den skulle være virkelig, virkelig god, så jeg glæder mig rigtig meget til at få den læst. Så nogle bøger har det også lige mig, så jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med at læse den. Så fik jeg af min lillebror, der fik jeg, jeg fik faktisk noget, jeg heller ikke kan vise i det her, er en cykel, fordi at lige pludselig der ville mine forældre holde en tale. Min far han startede med at holde en tale for mig, så holdt min lillebror en tale for mig, som ja, det var de bedste taler jeg længe har hørt, og så skulle min mor også holde en tale for mig, men hun begyndte at græde, og hun kunne ikke sige noget, men der fik jeg deres gave, som jeg har været virkelig spændt på, fordi de har gået og pynset på en masse, men det var en ny cykel, og den kan jeg ikke lige vise, jeg kan ikke tage den med ind i lejligheden, men det er en retrocykel. Det er en virkelig gammel cykel, men jeg elsker den, og den er så pæn, og de har sat sådan en blomst på kuren, og ja, jeg har ikke den hjemme lige nu, fordi mine forældre skulle lave noget ved sadlen, men de kommer med den i morgen tidlig, for jeg skal bruge den nemlig. De har nemlig taget min gamle cykel med hjem, som var rimelig godt brugt. Så jeg er virkelig taknemmelig. Den er så flot, og den er så pæn, og det betyder rigtig meget for mig, at de har valgt sådan en cykel. Jeg hørte, det var min lillebror, der havde valgt den, men jeg er så glad for den. Jeg er virkelig glad for den. Og så udover det, der fik jeg en gave fra min lillebror og hans kæreste. Og det var noget undertøj, og nu ved jeg ikke, om folk synes, det er underligt, at vise det. Men det første, de her 2 BH'er her, som er fra et mærke, der hedder, jeg tror, det er The Balcony. Var det ikke det, vi blev enige om? Nå. Jeg tror, det er for det mærke, der hedder The Balcony. Og det er de her 2. Jeg ved ikke, om min mor har fået skilt med, at det har. Der er en sort med, som sidder virkelig, virkelig flot. Og så er der så, nej, det har hun ikke. Og så er der så sådan en lidt nude-agtig hudfarve med, og dem er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg har nemlig manglet BH'er, så dem er jeg rigtig, rigtig glad for. Og så fik jeg et sæt fra magasinets eget mærke, som jeg faktisk vil have rigtig længe. For det første så er det her trusserne. Jeg vil sige, at jeg kunne godt have brugt dem her i en størrelse mindre, men hun sagde, at det var ikke noget, de fik igen, og de havde dem ikke hjemme i min størrelse. Men jeg synes, det er mega, mega sødt. Og specielt BH'en, som jeg viser nu, jeg er så glad for den. Den er virkelig, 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 ja, den er bare så flot, og jeg har bare haft kigget på den så længe. Men det er denne her, jeg synes den er så sød, også fordi jeg elsker de her soft bras. Jeg bruger rigtig meget, den ene jeg også lige har købt i magasin, og så bruger jeg rigtig meget fra dem fra Calvin Klein, som lidt af de der sports BH'er, men jeg synes bare, sådan nogle her, de er virkelig bare dejlige. Så jeg er rigtig, rigtig glad for den her. Virkelig, virkelig meget. Så fik jeg, som sagt, penge, som jeg lige viser. Og så den sidste gave, men ja, det er den sidste gave. Jeg fik, det var den her kæmpe, hvad skal man sige, jeg kalder dem det gavekur måske. Jeg fik af min fætter og kusine. Der er noget, flødekaramel, noget chokolade, nogle bolsjer, der er noget te, der er noget mere chokolade, der er noget Buddha chips, en kop og noget mere te. Jeg glæder mig i hvert fald til at åbne den og se, hvad det er. Men jeg er seriøst virkelig glad for den. Jeg elsker at få sådan noget nips ting, sådan noget, ja, virkelig, virkelig meget. Men jeg er som sagt glad for alle gaverne. Jeg håber ikke, jeg har glemt noget, eller jo, udover min cykel fra mine forældre, der fik jeg den her vase, som jeg vil have rigtig, rigtig længe fra IKEA, ved jeg. Jeg har kigget på det længe, og så fik jeg de her blomster. Min mor kom med dem, da de stod og holdt tale, og jeg er rigtig glad for dem. Virkelig, virkelig meget. Men nu vil jeg få pakket det ud og sat det på plads i lejligheden. Jeg tænkte, jeg ville få filmet den her, inden jeg begynder at pakke ud, for så ved jeg, at man går og pakker ud, og så lige pludselig, når man vil filme den, så kan man ikke finde det, og så er det sådan lidt... Nå. Men jeg håber, I kunne lide videoen, og det var ikke for at prale eller noget overhovedet ikke. Jeg tænkte bare, at I havde lyst til at se det, også fordi det er lang tid siden, jeg har lavet en video. Jeg har været stresset med den sidste eksamen, og generelt med alting, så det har været lidt presset. Men jeg håber, I har det godt, og som sagt, hvis I har fulgt mig på Snapchat, eller følger mig på Snapchat, så har I set min cykel. Men hvis I ikke gør, så kan I følge mig. Jeg hedder bare Nikobue, det vil stå hernede. Alle mine oplysninger til min blog, min Facebook, alt sådan noget, Instagram, det vil stå hernede. Men det var egentlig bare det, jeg ville, og så vil jeg ønske alle sammen en rigtig, rigtig god søndag. Jeg ved ikke lige, hvornår den her video kommer op. Jeg håber, den kommer op hurtigt. Men I må have det godt så længe, og tusind tak, fordi I ser med. Hej hej!